Få dig en stærkere t-shirt eller hoodie inde på diameter.youtube/merch. Hey, hey, hey alle sammen, det er den mandige Jell her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video der på min kanal. Yeah, baby, i dag sidder vi i Roblox, vi skal nemlig spille Camping 2, men inden vi går i gang, husk at give videoen en like, hvis du synes, at den her type Roblox-videoer er super sjove. Du er også velkommen til at trykke subscribe til Alien Gaming, lag ned under videoen, og hvis du vil have besked, når der kommer nye videoer, så kan du trykke på klokken. Bevares, det kræver selvfølgelig, at du har en YouTube-konto for at kunne subscribe og kunne trykke på klokken. Hvis du ikke har det, så kan man ikke. Så må man bare tjekke ind en gang imellem og se, om der kommer en ny Ellie-video. Oh yes, men lad os komme i gang. Vi sidder inde i Camping 2, og det vi skal nu, vi skal jo simpelthen på camping. Vi har prøvet før at være på camping, og det gik jo sindssygt godt. Det tog os nogle forsøg at klare den, men vi overlevede til sidst. Lad os prøve at se her. Skal vi gå med dem her? Vi er nu med campingstedet her. Dem, vi har er det Malte, vi har her? Irina, Lili, Komilona, DMCR 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jamen altså, det kører bare for os her. Der er en fransk mand der. Måske. Alright, vi skal altså på camping. Så vi er ude og camperer. Der er en dejlig hængebro, som vi ikke kan komme ovenpå. Alright. Så er det, vi er til Terror Park. Okay, velkommen til Terror Park. Jeg er jeres park ranger Daniel, og jeg skal være jeres camping guide. Okay, mand. Han starter med at give os en hurtig tur, så vi kan holde øje med sådan brugbare ting på vores campingtur. Jeg glæder mig helt vildt meget. Det bliver så fedt, det her. Okay, Daniel, hvad har du her? Okay, det her vi bor. Fedt, Daniel. Det havde jeg altså ikke gættet uden din hjælp. Så havde jeg bare troet, at det var sådan, at folk havde efterladt et telt eller sådan noget. Jo, det er her, vi sover. Det er her, vi hygger. Og her, der laver vi skumfiduser, hvis det er det, vi har lyst til. Okay. Så Daniel anviser os vej til den næste lokation. I øvrigt et meget, meget flot navn, han har, må jeg sige. Virkelig, virkelig smukt. Alright. Så herover der er en cabin den her vej. Der er en hytte herude. Daniel, hvad er det for en hytte, mand? Oh, dips. Dips på alle sengene. Dips på sengene. Jeg bor herinde nu. Jeg bor her. Det er mig. Jeg bor her. Okay, han siger, at halvdelen af jer skal sove inde i cabinen, men det kan de ikke, fordi jeg har dips på den her. Toilettet. Dips på toilettet. Han viser, hvor toilettet er han. Daniel, hvor er toilettet han? Det vil jeg gerne lige vide. Hvor er det, vi pøller? Hvor pøller vi hen, Daniel? Skal vi se det her? Okay, vi skal godt nok langt væk fra pølle. Er det der et stort toilet derovre, Daniel? Wow, hvad sker der, mander? Jesus Christ. Så giver vi den altså bare gas her. Ej, det er et fantastisk toilet. Må ikke? Vi kommer til at se nogle uhyggeligheder i det spejl her. Altså, jeg ved det ikke, men jeg kunne bare godt forestille mig det. Okay, Daniel siger, det her, det er toilettet. Tak skal du have. Du æder mig med kvik. Jeg har, okay, han siger, at spejlet er lidt beskidt. Ja, en lille bit smule måske. En lille bit smule. Okay. Hvorfor kan jeg se mig selv død derinde i spejlet? Jeg så mig selv død inde i spejlet! What? Hvad sker der, mand? Enten det, eller også var der bare nogen, der har smidt masser af ketchup på mig og klistret mig op på væggen, eller hængt mig op på væggen. Jamen altså. Det går ikke det der, mand! Det går ikke det der! Okay, han har en bamse ham der. Ej, vent lige. Skal vi lige sikre os, at Daniel er på vej ud? Er Daniel gået ud? Nej, han står stadig herinde. Daniel, er det her det sikreste? Jeg står meget tæt på dig, hva'? Tag den her. Nu kan du bedre sige mig. Daniel, er det her det rigtige sted at være? Prøv at se, hvor tæt vi står. Okay, det er upassende det her. Lad os komme afsted. Hvad vil jeg, altså, hvad skal der ske? Hvordan klarer vi den her? Alle de andre lader til at gå tilbage til sovehytten her. Og ved du hvad? Det er også okay. Hvis man skal i sovehytten, så skal man ikke med i sovehytten. Sådan der. Yeah. Så hopper vi op her. Det bliver godt. Hundrette p. Det er meget vigtigt, man siger. Okay. Vi skal sove lige om lidt. Hallo? Det kalder han bare, det er hans kælenavn. Han bor deroppe åbenbart. Det er hans kælenavn. Okay, er det nat nu, eller hvad? Jeg tror, det er. Dips på teltet. Hvad så? Prøv at se, der er noget, der lyser derovre. Der er noget, der lyser herovre, men hvad er det for noget? Der er også et bål derovre. Er vi den del, der dør nu, eller hvad? Vi er meget få her. Hende her, hun siger kurier. Hvad skal det sige? Hvad betyder det? Er det fransk for radioaktiv discohamster, eller hvad? Jeg ved det ikke helt. Der forsvandt en. Næh, de står to oven i hinanden. Ved du hvad, så står jeg altså også sådan her.
Ah, det er nice. Okay, jamen vi kan godt stå her. Jeg ved ikke rigtig hvad... der kommer en Okay! Se ham der! Skal I ikke slå mig ihjel? Hallo? Nu skyder han os også! Han er psykopat, ham der! Prøv at slå os ihjel, mand! Så kommer en kniv! Stik! Jesus Christ, mand. Hvad kommer lige herover? Så siger Ellen, hurtigt skynd jer ind i cabin, ved du hvad? Det kan jeg love dig for. Dips på overkøjen. Jeg blev altså tævet med en kniv. Det var godt, at han ikke skød mig, ham der. Jeg var lidt bange, må jeg. Jeg vil bare lige sige, en lille smule bange blev Ellen Gaming, ja. En lille bit smule bange. Okay. Han står, jeg kan høre, han står og stikker derude. Der er en, der tager en bamse med, ved du hvad? Det er godt tænkt, det der at tage en bamse med. Når tingene lige bliver lidt for hyggelige, så tager vi altså en bamse frem. Okay, jeg kunne bare høre ham. Åh, goddammit, mand. Okay, der er en, der siger, jeg tror, han er væk nu. Ved du hvad? Det er jeg rigtig glad for, du siger. Det er jeg rigtig glad for, du siger. Jeg håber... Hvad siger du? What? Er det bamsen, der siger det der? Tror jeg, det er. Jeg tror, bamsen siger noget nu. Okay. Så hvad, skal vi på toilettet nu? Er der en, der går på toilettet? Skal vi over til toilettet og være sikkerhed derovre på toilettet måske? Det ville altså være fedt, men vi så jo det her med, at Alien var dræbt på toilettet, så jeg synes ikke, det er... Jeg synes ikke, det er verdens bedste idé. Det må jeg altså bare lige sige. Det må han ikke. Okay, det er Daniel, der er der. Hvad så, Daniel? Jamen har du ikke det? Er det ikke dig? Prøv at se. Det ligner, han har det der psykopat-kostyme ind under. Daniel, det er dig, der prøver at slå os ihjel, er det ikke? Jeg tror, det er Daniel, der er en psykopat. Hvem har en gun? Vi skyder Daniel. Ellers kan vi kaste ketchup på ham? Vi er nødt til at gøre et eller andet. Slå en fis på ham. Vi må gøre noget. Daniel siger bare, I mangler nok bare søvn. Ja, prøv at høre, Daniel, er det dig, der blev stukket lige i ryggen med en kniv? Det tror jeg altså ikke, det var. Så er det dig, der stak mig i ryggen med en kniv. Så slapper vi lige af, du. Så er det altså blevet morgen, og vi står og venter på at komme ud. Sådan, så er vi ude. Okay, så Daniel, han er allerede ude. Det er lidt skræmmende, han er herude. Okay, vi skal ud og vandre i dag. Yes, Daniel siger, vi skal vandre. Dips på de bedste vandrestøvler. Dips på dem. Det kan man sagtens sige. Man kan sagtens sige dips. Det kan man altså. Så skal vi den her vej. Daniel, vi er ude og vandre herude. Nu er det ikke noget med at tage psykopattøjet på og prøve at slå os ihjel med. Det vil altså være forkert. Okay, så efterlader du os bare her. Good luck, siger han. Der var en, der faldt i vandet der. Det var ikke det, så smart, det han gjorde. Okay. Så vi er videre. Så er der en bro her. Det er meget vigtigt, at man går først over. Nej. Kan vi dø af det her? Det kan vi vel godt. Sådan er, men det er ingen problemer, fordi Alien, han er totalt champ til det her. Runa er med også. Runa er med. Okay, hvor kommer vi hen nu? Vi er på vandretur ud i skoven. Okay. Jeg har fået en lille kage. Hvad så, Daniel, mand? Vi har klaret den, mand. Vi har klaret den, Daniel. Jeg skal ikke gå mere nu. Jeg venter her. Jeg bare lige nu sige. Jeg venter her til Daniel siger, det var flot, Ellen Gaming. Nu er du ude og med bare den bedste af de bedste. Okay, Daniel siger, det er ved at blive nat nu. Altså, vi ved bare, når Daniel siger, det er ved at blive nat. Så prøver han at slå os ihjel med en kniv eller... ikke, en Cola Zero eller sådan noget, i stedet for en Pepsi... Ja, han slår mig som typen, der serverer en Cola Zero for mig, i stedet for en Pepsi Max. Ved du hvad? Så har man altså lyst til at blive stukket med en kniv i stedet for. Okay, Daniel er her nu. Daniel, jeg spiser den her. Jeg håber, jeg er okay. Skal vi dele? Det er ligesom det, jeg bakker på den, det her. Mig og Daniel, vi deler den her. det regner. Jeg går ind her. Hvorfor går alle de andre ind i det samme telt derovre? Jeg skal da ikke være alene. Jeg går ind i det samme telt som jer. Jeg tror, I ved noget, jeg ikke ved. Så det her telt, og Daniel også herinde. Hvad sker der, mand? Jeg håber ikke, der er nogen, der fiser nu. Så ja. Jeg ved bare, der kommer til at ske et eller andet nu. Jeg zoomer lige ind til first person her, fordi så kan vi bedre se, hvad der sker. Kan vi bedre se det, ikke også? Ikke også? Hallo, Daniel står... Hvor deler du... Du deler mad med Irina nu? Jeg troede, det var mig og Daniel, der skulle dele mad. Som det er, jeg bakker på den. Okay, nu regner det ikke mere. Sindssygt fedt, mand.
lidt bange for at gå ud. Bare om der psykopaten kommer lige om lidt. Okay. Så Daniel siger, det ser ud som om at regnvejret eller den storm, der bare er nede af vores bål. Ja, der er i hvert fald ikke gang i det mere, Daniel, så jeg vil lige komme i gang med det der nu. Okay, så vi skal finde noget tørt træ. Okay. Jeg tror, det er bedst, vi går i en gruppe, fordi så hvis ham der psykopaten kommer der, så kan vi, så kan jeg lade ham spise de andre. Men nu går jeg så alene. Hov, der er et stykke herovre, der var også, jeg så også, der var et herovre. What? Jeg blev skudt. Det er den der, den skød mig. Okay, så der er træer med indbygget giftpile. Og nu har jeg en giftpil i benet. Og der står psykopaten derovre. Ja, der er et stykke træ herovre, ikke? Nu offrer jeg mig lige. Jeg offrer mig og finder alt træet. Bare se her. Vi skal udenom alle de der giftpile. Der er en sted med giftpile herovre. Okay, der er et stykke træ herovre. Jeg har fundet det. Jeg har gjort det. Sådan der. Så skal vi bare tilbage uden at dø. Så skal vi bare tilbage uden at dø. Skal vi lige passe på ham, der er psykopat, inden han ikke kommer. Fordi han er altså sådan en type, der bare lige hiver geviret af en, hvis man gør noget forkert. Det tror jeg altså. Hvordan kan du tænde det, Daniel? Altså, jeg har ikke afleveret mit træ endnu. Siger det bare. Okay. Så er vi uden for teltet igen, eller hvad? Kan vi lige sidde her og hygge os, eller hvad? Okay, du kan se noget af det blå telt. Altså, det blå telt er der. Så vi går alle sammen ind i det blå telt. Okay, der er en gun herinde. Hvem har taget en gun med, og hvor ligger gunnen overhovedet? Jeg kan ikke se nogen gun her i det blå telt. Hvem trænger... Det er faktisk ikke nogen dårlig idé at have en gun lige nu. Okay, så... Så bliver det bare... dag igen, eller... Okay, det er ham her, der har en gun med. Så du er psykopaten, eller hvad? Det der er ikke en gun. Det er et maskingevær. Så nu vil han... Nu må du skyde Daniel. Prøv at skyde Daniel, eller hvad? I need a hug. Han er... Jeg spiser den her mens. Oh, nej. Så han skyder Daniel. Men så længe vi overlever... Okay, så han har skudt Daniel i hovedet. Og han siger bare, ved du hvad? Det var den bedste beslutning nogen siden. Jeg står ved den. Men der var jo det... Altså, jeg så Daniel samtidig med, at jeg så ham der psykopaten derovre. Så jeg tror... Jeg er ikke sikker på, at han er psykopat. Men selvfølgelig, hvis ham der, han er psykopaten, ikke? Så må man jo gå ud fra, at han vil prøve at blame en anden, og det har han jo så gjort. Det er meget mystisk, det her. Det er meget mystisk. Og jeg har lige sagt, at jeg ikke vil sove derovre med den døde Daniel. Så derfor så skal vi sidde her nu. Ja. Very nice. Mig og Runadia HD, vi sidder her bare gufferløs. Sådan, det var bedre. Very nice. Okay, det er ved at være nat igen åbenbart. Det er ikke så længe, vi har været vågne, men det er åbenbart ude i en skov, hvor der er fyldt med nat hele tiden. Ja. Det er interessant, det her. Så det... Nu er vi her. Nam, nam, nam. Folk går ind her. Jeg tror muligvis, det er det rigtige at gøre, så. Det er min, den her. Okay, hvorfor går hende der igen? Han er vej med dig. Irina, nu regner det. Kom nu ind, Irina. Sådan der, det er godt, Irina. Irina er inde for. Troligt er vi, at vi ikke kan tåle lidt regn her, hva'? Det er bare noget meget giftig regn, der er her. Vi ser ham der. Okay, der er stadig et lys i bålet over på det andet sted, hvor Daniel ligger. Okay. Jeg kan bare se. Så vi venter, og vi venter. Nu må vi se, hvad der sker. Der er stadig lys i bålet over. Ja, der er stadig lys i bålet. Vi kan lige se det her. Okay. Der faldt huset sammen. Så jeg går ud fra, at de andre ved, hvor vi skal hen. Vi skal have aften par bly. Ved hvor vi skal hen? Vi skal ikke dø nu. Seriøst, vi skal ikke dø, mand. Det er den værste campingtur nogensinde, den her. Vi skal ikke dø. Okay, herover. Der skal vi ned. Yes. Det er det rigtige sted. Bare det vigtigt, mand. Kan vi gå ind her? Der er ikke særlig meget liv tilbage. Det er en katastrofe, det her. Okay, så vi har glemt at tage et ræb med, og vi er åbenbart i sikkerhed hernede, selvom det ikke rigtig giver nogen mening. Okay, så nu skal vi finde en ny vej ud.
Og der er det heldigt, at den her den skiller sig lidt ud. Der er en lille dør her. Okay, kan vi skubbe den? Nu er der mærkelig musik. Er der nogen, der står og kigger på os, eller hvad? Okay, så vi skal den her vej. Følger de andre. Jeg håber ikke, der er bjørne her noget. Klommer som et sted, der godt kunne være bjørne, nemlig. Ja, der var ham der. Vi kan ikke komme den her vej. Hvorfor følger jeg de andre? Det er måske faktisk lidt dumt at følge de andre, fordi hvis vi skal dø, så kan vi lige så godt dø alle sammen. Det var dumt sagt, det der. Okay, der er ikke nogen grund til, at vi dør alle sammen. Det er dumt. Prøver vi lige at gå tilbage her. Og vi går den her vej, og så rundt her. Ja. Smukt. Okay! Continue, jeg vil ikke dø. Ja, ja, ved du hvad, jeg betaler 20 Robux. Jeg skal ikke dø. Så jeg har fundet det rum, vi vil komme hen til. Der er fyldt med farlige slanger herinde. Okay. Udenom slangerne. Smukt. Alien Gaming har gjort det. Så er vi hernede. Pas på, venner. Der er slanger. Jeg elsker, at de har gjort sådan, at man lige kan betale sig fra at dø. Fordi det er så irriterende at skulle igennem det hele vejen igen. Men ja. Sådan er det, når man er skrald. Så kan det være, at man er nødt til det. Hvad sker der nu? Hov. Okay, jeg fulgte ikke lige med. Stoppe her. Der står ham der psykopaten derovre. Wow, et sygt ansigt han har. Damn. Kan vi gå over og kan snakke med dig? Jeg kan ikke snakke med dig, mand. Hvad sker der? Hvad er hans problem? Altså, jeg ved det ikke, mand. Jeg spørger bare. Jeg ved det ikke. Okay, nu fortæller han os alt muligt igen. Ved du, hvem jeg er? Nej, jeg ved ikke, hvem du er. Men du har en fin maske på. Og siger ja. Vær sød ikke at slå os ihjel, men der er kun mig, så det må være mig, jeg mener, selvfølgelig. Han er Zack Nolan. Han kan dræbe lige, hvem han vil. Jeg ved ikke, hvem Zack er. Hvem er Zack Nolan? Hvem er Zack Nolan? Og så løber han. Døde vi der? Han løb over med en kniv og sagde, at jeg kan dræbe lige præcis, hvem jeg ved. Det må jo næsten betyde, at der kommer en camping 3 to be continued. Jeg tror nok, at der kommer en camping game mode nummer 3, hvilket vil være super fedt. Hvis du også synes, det vil være super fedt, så giv lige videoen et like, ikke også? Og så ses vi, venner, forhåbentlig i opfølgeren til den. Det vil være mega fedt. Vi ses. Hej hej.